Okay, det var godt smukt. Tak. Det var mig. Det var en spider. Spider, når jeg prøver at slide, så er det ikke godt smukt. Så er det bare Mathias, der bruger det samme mulige til engelsk. Og det er multi-kill. Det lærer det. Gå lige meget, jeg har ikke nogen våben. Hvorfor er der ikke nogen våben? Jeg kan ikke dobbelt op der. Den er baner. Nej! Jo, din æderkopper. Det var min. Fuck dig. Ja, du døde jo også, jeg døde også, altså. Nej, jeg døde ikke. Hvor er du heldig? Det var da helt utroligt. Hvorfor skifter den ikke våbnet? Hvor? Der var sådan 3 på hver side om det. Nej, så kommer der en mine. Nej, jeg har skudt dig i ryggen. Jamen, der kommer også en edderkop i klappen. Jeg tog dig med den første gang. Gå nu væk, de der lorteminer, mand. Wow. Troels, ikke den Lincoln. Det er ikke i orden. Der er 2. Der er en bag mig. Jeg løb bare ved siden af dig og headshottet dig gang på gang. Der var også en foran dig, jeg vil slet ikke styre dig for mange. Så kommer der bare 4, der kommer op. Fuck! Fuck! Jeg var nok foran. Nej, den er lige bag ved mig. Hvad sker der? Jeg får bare ikke nogen kills. Fuck!